Kapsejladsen nærmer sig, trods isen på søen. I dag skal kapsejladsens tre heats klarlægges, og det sker via lodtrækning og ølbunden. Som arrangør af kapsejladsen i år, så skal vi have fundet ud af, hvilke hold der skal sejle på hvilke baner og i hvilke heats. Og det er derfor, vi er her i dag. Så vi skal ind og lave baneudtrækning, hvor der så bliver trukket lod til de tre heats, indledende heats. Og de, der bliver trukket, skal så op og bunde øl for at få lov at vælge bane først. Jeg kommer fra Økonomisk Forening, og jeg skal herind og drikke øl omkring, hvad for en bane vi skal have til kapsejladsen her den 25. april. Altså, ideen er jo bare, at vi skal op og bunde om kap, så jeg glæder mig lidt. Jeg er lidt nervøs, for der er fucking mange mennesker der. Til denne vældig svære erhverv har vi i år to dommere. En af de ting, som mange af tilskuerne er spændte på i dag, er om storfavoritterne Umbi fra medicin og Øf fra økonomi kommer i samme heat. Dermed er det kun en af storfavoritterne, der kan ende i finalen. Vi har flere gange overvejet, om vi skulle lave det her seedninger. Men vi kommer altid tilbage til, at det vil bare være... og kategorisere folk på en eller anden måde, som vi ikke har lyst til. Og sørge for, at folk de, altså bliver stillet sådan over og under hinanden. Og det er ikke det her arrangement handler om. Det her arrangement handler om, at alle folk skal være sammen, og vi skal være glade. Og vi skal hygge os sammen. Ja. Det er også det, der gør arrangementet så fedt. Det er jo det, der gør, at Aarhus Universitet er noget helt specielt, at vi har sådan et arrangement her. Og vi skal jo have trækket et par hits. Vi skal lige trække os skidt tilbage alle sammen. Og vi har trukket medicinerne til første heat. Vi har også trukket øl. Og vi er altså, favoritterne mødes i den indledende runde. Men inden da skal banerne fordeles. Og det er her ølbundingen kommer ind. Jamen altså, min følelse det er, at hvis Umbilicus kommer i heat med nogle svære bundere, så skal vi nok vinde alligevel. Fordi Frederik han er møgrutineret. Selvfølgelig bliver man træt af ikke at vinde. Altså, man er jo lidt et konkurrencemenneske. Nej, det gik ikke helt som det skulle. Da jeg kom tilbage, så var de andre meget sådan opmuntrende og glade omkring det hele. Fordi altså, vi havde fået en yderbane. Vi havde sat det på bane 4 eller bane 1. Og vi endte på bane 4 ved siden af Umbi. Og det altså, så klart, at vi kommer hit med Umbi, så kunne vi ikke have sat sig noget bedre. Jamen, det var jo en udtrækning af dimensioner. Der var ingen, der lige havde sat tid på eller regnet med, at vi skulle i heat med Øf igen. Men vi er stadigvæk af den overbevisning, at seedning det er fuldstændig ligegyldigt. Fordi det kan godt være, at vi kommer i heat med nogle stærke modstandere, Øf. Men det er lige meget. Altså, vi havde alligevel bare mødt dem i finalen, hvis det var. Så vi skal slå dem nu. De skal jo slås. Det er lige meget, om det er første eller finalen. Altså, det er fint.
Der bliver trukket mere lod og bundet flere øl, inden kapsejladsen seats bliver offentliggjort. Og som altid skiller togkommeret fra naturvidenskab sig ud, ved at diskvalificere sig selv ved hver en lejlighed. Ja, jeg tror med det samme, vi kan sige, at togkommeret er diskvalificeret for, at der ikke to øl. Det må man ikke. Lodtrækningen er slut, og banerne fordelt imellem institutterne. Nu skal isen fra søen bare smelte, så den hårde træning kan begynde indtil kapsejladsen den 25. april. Vi har lagt så mange timer i det, det kan jeg ikke andet at blive en fantastisk dag. Det har vi. Vi vil have, at det bliver en fantastisk dag. Vi sagde med nok sammen, og det bliver en fantastisk dag. Men med den her opbakning, så kan det jo ikke blive andet. Folk, de elsker det, og vi elsker det. Og det er det, der er så fedt.